I dag skulle en hvidplettet flodpigrokke scannes, da dyrepasserne synes at kunne se, at der snart ville komme små rokkeunger. Men pludselig begyndte fødslen. Der kommer en mere nu. Ja, der kommer halen ud. Man kunne følge, man kunne følge halen gå ud der. Det er halerne, man ser her. Der kommer en mere der. Der kommer en til, hvis vi filmer pludselig. Filmer tæt på, mens den... Ej, den er god. Den ser godt nok lige ud. Det er fandme godt. Ja, det er rigtig godt.